To jo, no. Jinak vždycky přijdu oslizla. Teď jsem si tam natahla to, jsem si natahla jako úplně. Havde vi toren? Ja, jeg har toren. Var det ikke det første, vi skrev? Var der kun 4, hvis der så kun er 10? Har du ikke skrevet, hvilke numre det er? Ja. Okay. Vi var Har du skrevet, hvilke numre? Jo. Du er ikke... Du står ikke og filmer eller sådan noget, hva'? Ej, der er taget lidt. Ej. Ja, vi var kun nummer 4. Jeg skal tømme min skrab. Fuck, jeg er blevet beskyttet! Vi kan være fandt. Lad her. Nej, det er om til at sætte den. Den er ikke vej på ned. Øj, har rigtig glas her. Skal jeg vente? Ja. Jeg er lige begyndt at sætte den her. Ned på rødderne. Hvor er den ikke på dig? Ja. Det er ikke her. I siger bare, når I er klar. Marie, jeg kan ikke hive dig op. Det er tørt sagt. Hvorfor det? Fucking nej, det er fucking godt. Jeg kommer lige hjem. Jeg kommer lige hjem. Hvis det er deres, man bliver så ud. Hvorfor ræb? Bro. Er du ikke den sidste? Ja, det er den sidste. Spænder bare ræb bagefter. Jeg skal lige poste. Inside in this case, there is a last message for you. Please can you take it out? Phil? Jeg har den. Small message, small piece of paper. Please,